Alle sammen, velkommen til den video. I dag der skal Tonse, han har lagt sådan en video op, hvor han ser børne MGP og de bedste danske memes. Så ja, den skal vi prøve at se, og vi dør krigen i dag. Nej, min sneaks! Fuck, du snublede det! Nu venter vi lige kigger. Jeg drikker også Pepsi. Hvad så alle sammen? Jeg har lige hentet en soda poppis, så vi er klar til at se danske memes, fordi det er noget, I har efterspurgt nede i kommentarfeltet. Så husk skriv ned i kommentarfeltet, hvad for nogle ting vi skal se næste gang. Kan det være alt for memes, det kan være alt muligt. Og selvfølgelig husk at like og subscribe, hvis I godt kan lide at lave det der. Og så husk lige at skrive, hvad det er, jeg skal gøre. Og selvfølgelig husk at bruge kode Tonse ned i videoen. Okay her, lad os starte her. Jeg har fået sendt en hel masse her. Lad os starte med MGP Cringe for børne-MGP i år allerede. Og det sjove er ved det, at vi har faktisk lavet en video, hvor vi har lavet en reaktion. Men det er de to sgu helt lortet ned, så lad os se her noget MGP Cringe. Jamen, jeg har hørt, Svule han er med i den her jo. Jeg magter det ikke rigtigt. Det ligner lort, det her. Så er der bare tysker ud. Skrid lille lort. Giv mig et M, giv mig et P, giv mig et G, hvad siger du? M-pik. En pik? Det er Svule! Det er Svule! Det her, det ham kalder jeg for Svule. Han ligner voldemart Svule. Kan vi ikke lige få et billede af Svule? Og kan vi lige få et billede af Mikkel? Det er, han hedder, begge to hedder Mikkel. Jeg har sagt det der, det er Svule. Hvorfor har de gjort ham til Putin? Det er Justin Lee, han er fucking nice, som det er Justin Lee. Jeg forstår ikke, hvorfor Justin Lee ikke vandt. Det så ud! Ikke sejt ud! Hvad? Men er det ham? Hej alle sammen, jeg skal svare på flest mulige spørgsmål på 30 sekunder. Så har vi sgu Svule igen. Hvad vil dine venner sige om dig? At jeg snakker. Ja, der står Emilie, som lige om lidt skal optræde med Jeg har hørt hende der, det var hende der vandt MGP, var det ikke? Jeg tror det var hende der vandt MGP. sang nummer 3. Og Emilie, din sang, den hedder Ikke som de andre piger. Jeg ikke er ligesom alle de andre piger. I dag, jeg skal have du. Oh yeah. Det var mega fedt spil for jer. Helt fedt, det var vildt fedt. Lige her, der står den næste mand på scenen med de seje dansere. Hey, det er Justin Lee. Kan vi lige få noget skyt? Det er min lille brother. Og vi lægger planer. Jeg har hørt den sang, han er helt varm. Jeg har nogle steps til dig, der gerne vil være lidt mere street. Okay. Du skal have en sej hue og noget, der ser sejt ud. Så skal du huske at spise dine grøntsager. Justin. Ej, hvad fanden han spillet ud over det hele. Skal han sodavand? Okay, det eneste sejr jeg har, det er en chicken salsa. En chicken salsa suki. Det var mine steps til at blive street. Jeg håber, I kan lide min sang. Ej, den sang er så god. Not gonna lie. Man skulle være et svin, hvis man ikke lige kunne starte dagen med et nummer med Kili. Den meme er så god. Jeg har briller på min hat. En sej hue. Jeg har briller på min hat. Den sad lige i skabet. M-pik. Du er vild med broccoli, ved vi. Og er der noget så street som en broccoli-cap? Kan du have den på hovedet? Jeg har ikke helt lyst til. Gud, hvor er den street. Kender du det? Du mangler slikket, og der er tid til MGP. Hvad gør man så? Løsningen er her, venner. Det ligner lort, det her. MGP slikmundbind. Altså, når man tager det her på, så regner det med slik fra himlen. Jeg vil egentlig gerne være læge. Hey, that's cat, bro. I dag skal vi unboxe en kæmpe stor pakke. Unboxing stor. Men En helt perfekt pakke til os. jeg har aldrig smagt melon, men folk siger, at det er ikke så slemt igen. Prøv lige at skrive ned i kommentarfeltet, om du har smagt melon før. Bubble Girls. Hvad handler den om? Den handler om at have en følelse. Har et lidt anderledes navn, det Ukanti. Det er fordi min tipoldefar stammer fra Ghana, hvor han var høvding. Okay. Da jeg var 8 Høvding? år gammel, blev jeg væk midt på Brooklyn. Okay. I min familie elsker vi at spille jazz. You like jazz? You like jazz. Jazz. Hej, vi hedder Tinka Nuinkes, og vi vil gerne lave en tutorial på at lave noget sejt makeup. Vi skal lave en regnbue hen over mit ansigt. Jeg elsker regnbuer. Sådan der, så er vi klar til Pride. Det så ud. Jeg skulle lige til at sige det. Det ser overhovedet ikke sejt ud. Sejt ud. Det gør det ikke.
til alle de ting, de vil. Ja, der går ud til alle de børn, der har nogle flagbo-forældre. Super Brothers! Vi er meget Super tæt. Brothers! Meget tæt. Og der stopper Her den. stopper den. Ej, en stor, flot 30. plads til Super Brothers. Lad os se, hvem der er vinder af MGP 2021. Der stopper den. Emilie Louise Brothers. Vi taler vel nærmest for sig selv. Piger, så I er ikke kede af det, vel? Sindssygt. Hun var også god, synes jeg. Det var faktisk det var en grineren meme-video, det der. Jeg elsker, okay, de eneste 2 yndlings fra MGP, det var Mikkel, som var Shrool, og så var det Justin Lee, som er Tonses liv. Jeg synes, de bedste af de der memes, det var den der bi, altså. Det ser overhovedet ikke sejt ud. Den der bi, hvor den der you like jazz eller sådan noget, det kunne jeg godt lide. Det var faktisk ret grineren. Imponerende nok. Lillebror. Justin Lee, Oliver Ly og mig, vi er bare familie brothers. Vi er de 3 brothers. Sammen med herrerne, og det her ligesom... Det var producer Peter, der lige synes. God live-tv, godterne. Claus' liv er, at han før i tiden altid fandt kvinder, der ikke kunne lave mad, som for eksempel Sally Tomsett. Så er det altid dig, der stod for det? Altid. Nej, det er ham der med. Hvorfor fandt du sådan nogle koner? Jamen, jeg havde andre interesser i dem. Lille skummel. Det var det også. Andre interesser. Når man bliver forelsket, så får man en sygdom. Jeg elsker hans grin. For min postkasse. Oh my god, det der grin. Hvad fanden det var? Ødelagt 3 gange. Bagdækkene piftet. Nummerpladerne stjålen 2 gange. Smurt hundelort på forruden. Ja, og så er der sådan Smurt hundelort på forruden. Knægte udenfor. Og satte de lige benene i klemme. Og sagde, hist med pengene. Ej, det er altså ikke... Okay, det er ikke noget, man skal grine af. Men jeg elsker Mikke Øndal. Det er derfor, jeg griner, ikke Stig? Er du for stenalderen? Hvad siger du? Er du for stenalderen? For stenalderen? Ja, ved du hvad, det er ikke helt galt, det du siger der. Hvor gammel tror du, jeg er? Det var 20. Jeg filmer altså! Det kan jeg huske, dengang, da jeg boede hjemme. Så hvis der var nogen, der bankede på døren. Mor! Eller far! Jeg filmer! Jeg ved godt, jeg næsten kun laver challenger, men det er fordi, jeg elsker challenger. Jeg elsker også challenger. Men, hvad hedder det nu? I dag, der skal lave en lakrids-challenge. Nej. Okay. Far! Sluk. Jeg optager ligesom! Du skal ligesom i bad for fanden da. Undskyld. Ja, jeg kan ikke rigtig vente den endnu, men jeg kan godt køre den, ikke? Så er der diss track. Prøv at se her, godterne. Det her, hvis det var, kender du det versus Johnny Gade, hvis det var IRL, eller i virkeligheden? Jo, Mr. Kasper. Du er så kvinde, at du går med tasker. Ej. Du går i skole med din ven, som hedder Ole. Asger skal males i ansigtet, og han har en helt klar idé om, hvordan det er ham på MGP. Okay. Altså på den ene side af ansigtet, eller hvad? Det er ham på MGP. Altså en stribe. En stribe, der går ned sådan... Altså sådan en tyk stribe. En tyk stribe? Altså jeg ved ikke helt, om jeg har gjort, som du vil have. Kan du ikke lige prøve at gå ind og kigge dig i spejlet? Ja. Det ser overhovedet ikke sejt ud. Det ser ikke sejt ud. Hun er da også tavlig en pædagogen. Hun er slet ikke ansigtsmaler jo. Bare nøglen til højre. Ja. Nej, den anden vej, den her. Den der, så ind med Ole Henriksen. den her. Og så tryk på den. Nå. Sådan. Så er bare gas op. Hvordan får jeg det til at køre nu? Du kan så lige stille op. Nu skal du huske at ned igen under... Nå, sådan. Ja, Wow. Wow. Ja, det er ret så sjovt. Men
så bliver jeg lidt forvirret med speed eller bremse. Shit. Nej. Oh god. Det var det. I'm okay. Ja, sådan der. Ja, det var det, du skulle huske at gasse ned. Rip scooteren. Ham her er også en klassiker. Var det med vilje, tror du? Oh shit. Jeg har glemt min taske. Skal jeg give dig... Kan du godt ringe? Kan du huske deres nummer? Din mor? Så kan du ringe fra min telefon. Og se, hvor sur. Hvad min ven? Har du ikke der snor i hovedet? Oh shit, jeg har glemt min taske. Hvor er den hen? Hvor har du glemt den hen? Hvad siger de til et resultat på 5-1 til Danmark? Vi skal have vodka i Rusland. Vodka i Rusland, mand! Tusind tak, du! Tak, Irland! Fuck jer! I taber, mand! Virker til, du er glad for resultatet? Jamen, jeg ser det som et let og positivt resultat. Det har højnet min entusiasme og min glæde ved at være i Irland. Hvad skal du nu? Jeg skal ned og have en sodavand og skal i seng. Ej, du skal have jeg skal ned og være med Steve, mand. Guinness! Ej, han er fandme genial, ham der. Okay, lad os se den sidste her. Den er led, den her. Hvad gør vi? Den er rigtig led. Ja. Så dybt. Ja. Det er jo alt for dybt. Hvorfor hopper de ikke bare over? Prøv at hoppe den. Ja. Fuck, man, hvad hvis jeg ryger i? Din sneakers. Ja. Ja, men også, hvad med mig? Ja. Det er sådan noget, man, du ved, når man hopper, man kræfter mig, man ender på YouTube og alt muligt lort, du ved. Du kender godt de der klip der. Det er det værste, man kan. Ja. Han havde forudset det. Ej, der... Shit, mand. Tro på det. Han kommer ikke over. Vi er op. Nej, min sneaks. Fuck, du snublede derovre. Ej, der var en eller anden knot. 1, 2, 3, 4. Tilbage og frem. Det er godt. Det er godt. Så kan nemlig bøje albuerne. Så træk i den, så er den op, så går vi. Det er på den hvide streg. Og så går hurtigt. I må ikke træde på den. Det er for at få dem til at yde. Men sagde hun ikke, I skal ikke gå på den hvide streg, så nu må I ikke gå på den. Pust ud. Og pust ud. Fri og sprøjt rundet af. 1, 2. Bladene, de skulle mere. 3. Tror du på det? Ja. Vi vinder 3-1. Fordi clean sheet, det kan vi ikke holde. Kom nu, Dennis, for helvede! Nej, da! For helvede, hvor er du ren, Dennis! Der er sgu ikke nogen, der vil købe dig! Du har ikke niveau til mere end Silkeborg! Det går jo lidt, som man havde frygtet. At vi forsvarer mere, end vi angriber. Gud, hvor er du dum, Oliver. Og så går en gang stave. Kæft, hvor er du dum, Oliver. Tak, Pul Kjeldgaard. En af dem, der ikke er sig selv bremser ned, mødte Kriminalmagasinet Station 2 for et par år siden ved en fartkontrol på motorvejen mod Esbjerg. Der er en måling på 100. Altid. Herude ved Lunderskov. No. Og det bliver du sigtet for. Ja. Hvor tit plejer du at køre stærkt? Jeg gør altid. Altid. Det er jeg ligeglad med. I dag kørte Svend Erik Skov i bil, men han giver stadig ikke meget for fartgrænser. Det gør jeg sgu ikke, det kommer jeg aldrig til, og det er jeg ligeglad med. Det gør ligesom alle de andre, det kører også for stærkt. Svend Erik Skov fortæller, at han kun har fået en enkelt fartbøde i sit liv. Hvis nu du fik at vide, at du skulle have sådan en i din bil, en fartbegrænser, hvad vil du så gøre? Jeg klipper den ud med det samme. Hold jeg tager det væk. Det må du jo ikke. Nej, det er sgu så meget, men ikke må. Han er sgu en legende, ham der. Han er legenden. Sjovt. Selvom mountainbike er sjov, så er det ikke altid helt ufarligt. What the fuck, jeg fik et chok. Sheesh. Så skræmt lyd af mig, mand. Jesus Christ. Oh my god. Jamen, det var lidt det for den her video. Tak fordi I gad at se med. Eller, ja, tak fordi I gad at se med. Håber I vil like eller smide en kommentar om nogle forslag, jeg skal lave i fremtiden. Ja. Tak for at I så med. Vi ses. Kom ind.